Vi tager den her base herovre. Ja. Goddag alle sammen, og velkommen til kampen i dag. Tak. 3 gange skal man blive ramt. Og space over. Okay. Oscar, dæk mig, jeg går i krig. Brug bomberne. Time out! Dødskamp! Så er vi nået til dødskampen. Dødskampen er 3 skridt, og så skyder man med det samme.